Hej, John fra Airgun.dk. PCP-magasiner kan godt lades forskelligt. Jeg vil lige prøve at vise dem fra Diana. Jeg har en til Diana K98 Mauseren, og så har jeg en til Diana Storm Rideren. Generelt for Diana-magasiner, jamen det er, at du skal, når du tager fat i den her, så drejer du hele vejen rundt, indtil du møder modstand. Om på bagsiden, der er der så kommet et synligt hul nu. Den har været der hele tiden selvfølgelig. Det første hagl, der sætter du med skørtet nedad, det vil sige bagenden. Så drejer vi rundt igen, og så kan vi begynde at lade om forfra. Og der sætter vi selvfølgelig haglet ned med spidsen først, eller den forreste del. Og sådan fortsætter du hele vejen rundt, indtil du er nået om til de fyldte magasin. Og så kan man dreje den hen, og så isætte sådan her. Så kan man sætte magasinet i luftgeværet. Og det samme gælder som med Storm Rider-magasinet. Det er nøjagtigt samme fremgangsmåde. Hele vejen rundt, der er modstand. Det første hagl skal ned med den bagerste del først, af skørtet, som man kalder det. Og så drejer vi lige lidt og vender rundt. Og så kan vi isætte de andre hagl med denne her. Det er spidshavl, så det er selvfølgelig med spidsen nedad. Og så fortsætter vi ganske stille og roligt hele vejen, til magasinet er fyldt. Og når magasinet er fyldt, jamen så kan man gøre sådan her, og så passer det med, at når man sætter den i slæden, så kan haglet blive fremført til kammeret, og det kan blive afskudt med luftgeværet. Det er den nemme og enkle måde at lade et Diana-magasin på. Vi ses på Airgun.dk.